Flagene var hejst overalt i Nymindegab i dag, og hele kongefamilien aflagde byen et besøg. Anledningen var hjemmeværnets 60-års jubilæum. Hele kongefamilien var på plads ved paraden i dag, og kronprinsen endda næsten uden krykker. Hjemmeværnsforeningerne blev faktisk dannet allerede umiddelbart efter 2. verdenskrig, men officielt blev det statslige hjemmeværn oprettet den 1. april 1949. I de første 50 år var hjemmeværnets mission at sikre forsvarsviljen og bidrage til nationens forsvar, hvis det blev nødvendigt. I 2000 blev hjemmeværnet moderniseret, og opgaverne går i dag i retning af støtte ved politiopgaver og brandbekæmpelse, og så også internationale opgaver. Lige nu indebærer det jo altså bevogtningsopgaver i Afghanistan, men vi er åbne over for andre opgaver, som man med rimelighed kan forvente, at frivillige kan uddanne sig til på en forsvarlig måde. Kongehuset, der altså i dag var talstærkt repræsenteret ved jubilæet, har historisk set haft en tæt tilknytning til hjemmeværnet. Hun er Danmarks kronprinsesse, og så er hun nyudnævnt løjtnant i hjemmeværnet. Derfor var det en kamuflageklædt kronprinsesse Mary, der i dag stod parat til at tage imod, da resten af kongefamilien ankom til Nymindegab for at fejre hjemmeværnets 60-års jubilæum. Først prinsesse Benedikte, så prins Joachim og den gravide prinsesse Marie, så kronprins Frederik og endelig dronning Margrethe og prins Henrik. Dronningen, som selv har gjort tjeneste som major i hjemmeværnet, begyndte ceremonien med at inspicere paraden og sin svigerdatter, inden hun gik på talerstolen for at holde sin jubilæumstale. Det er med stor taknemmelighed over for dette frivillige engagement, at jeg og min familie i dag er med til endnu en markering af et hjemmeværnets jubilæum. Med sin beslutning om at melde sig ind i hjemmeværnet fortsætter kronprinsessen det, der er blevet en tradition i kongehuset. Både dronning Margrethe og prinsesse Benedikte er uddannet i hjemmeværnet. Benedikte har fået hjemmeværnets fortjenstegn for sit virke i marinehjemmeværnet, og dronningens hjemmeværnsuddannelse fandt sted i det, der dengang hed kvindeligt flyverkorps. Jeg ved, jeg taler for os begge, når jeg siger, at vi ser tilbage på den tid med den største glæde. For mit eget vedkommende er der tale om nogle af mine bedste og gladeste ungdomsminder. Derfor har det også glædet mig, at kronprinsessen har valgt at indgå i hjemmeværnet, og jeg er stolt over i dag at se kronprinsessen indtrådt i paraden. Siden da har dronningen fulgt hjemmeværnets udvikling fra et nationalt frivilligt forsvar til en organisation, der er klar til at gå ind i internationale operationer. At hjemmeværnet i dag står sammen med hæren i dele af opgaveløsningen i Afghanistan, er vel nok det største skulderklap en frivillig militær organisation kan opnå. Kronprinsesse Mary bliver dog foreløbigt herhjemme. Hun er tilknyttet herhjemmeværnet ved Totalforsvarsregion København. En af veteranerne i det nu 60-årige hjemmeværn er Jens Grønbjerg fra Jels, der i år fylder 100. Han er stolt af sin indsats og fik til med i dag et kongeligt skulderklap. Til slut vil jeg gerne bringe en særlig hyldest til hjemmeværnets 60-års jubilæer. Jeres indsats for vort land er uvurderlig. Det er en dejlig dag. 99 år er ingen hindring for Jens Grønbjerg. Han har været aktiv i hjemmeværnet siden starten, og han har haft mange gode oplevelser i den grønne trøje gennem de sidste 60 år. Ja, skal vi sige noget, så bliver det nok 1956, da russerne gik ind i Ungarn. Der fik vi en lille anskuelsesundervisning i, hvordan det kunne gå, hvis det skulle gå rigtig galt. De 68 veteraner fik overrakt 60-årsmedaljen af dronning Margrethe. Alle har de været med helt fra starten. Jens Grønbjerg runder de 100 til oktober, så nu kan han virkelig kalde sig veteran. Men oplevelserne, dem vil han stadig have. Hvad er det, du nyder ved at være med stadigvæk? Ja, det er kammeratskabet. Og så komme med og se noget og opleve noget stadigvæk. Kronprinsesse Mary var en del af paraden, imens så resten af kongefamilien til fra tribunen, og det er vigtigt, at de er der.